Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, e-mail eller Twitter. Velkommen til. Velkommen til Spørg direkte på DK4. Jeg hedder Stefan Røg Frederiksen. Jeg er 22 år gammel og landsformand for Liberal Alliances Ungdom. Jeg er rigtig glad for at være her i dag. Jeg håber, at I alle sammen sidder klar med en masse spørgsmål, som I kan sende på mail, Facebook eller Twitter. Så vil jeg prøve at besvare dem så godt som muligt, og glæder mig rigtig meget til at høre, hvad I, hvad I undrer jer over. Det første spørgsmål er fra Victor. Kan det passe, at du mener, at den amerikanske regering selv har begået 9-11? Nej, Victor. Jeg mener ikke, at den amerikanske regering har stået bag 9-11. Men øh, jeg må sige, at jeg undrer mig over, hvordan øh, både den officielle og alle de her konspirationsteorier øh, alle har noget, noget bag sig. Øh, både den, den officielle forklaring, hvor skyskraber er faldet med, med frit fald, øh, hvor at, at verdens bedste efterretningstjeneste er blevet snydt i 45 minutter, øh, at, at man ikke har nogen beviser overhovedet, øh, det undrer mig rigtig, rigtig meget. Jeg har ikke noget konkret svar. Men jeg synes, at enhver borger i det her samfund, som ved, hvad der er sket de sidste 15 år, må stille sig enormt kritisk for den situation, der skete tilbage i 2001. Men øh, at det er den amerikanske regering, det har jeg hverken sagt eller tror. Jeg tror til gengæld, at der er nogle, nogle højere magter, der sidder og har haft en finger med i spil. Men øh, næste spørgsmål. Hvad er dine fremtidsplaner, spørger Pauline. Mine fremtidsplaner de er at blive millionær. Og øh, ved at blive millionær, så skaber jeg en masse værdi til samfundet. Det vil betyde, at jeg har været med til at skabe vækst, jeg har været med til at give folk arbejde, jeg har med, været med til at øge øh, helt almindelige danskers øh, levestandard, skabe velstand og rigdom. Og det er mine fremtidsplaner, netop at skabe velstand og rigdom for rigtig, rigtig mange danskere. Ja. Julius spørger, hvilken slags musik lytter du til? Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi den musik, jeg lytter til, det er oftest den, der ligger på top 50. Jeg har Spotify, både på min computer og min telefon, og, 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 og der er det oftest bare dem, der ligger øverst. Det, det, det bliver varieret, og jeg behøver ikke gøre så meget andet end bare at trykke shuffle. Så det er, det er top 50. Sille spørger, hvorfor legalisering af narkotika? Og øh, rigtig, rigtig godt spørgsmål. Jeg mener, at, at alt narkotika skal legaliseres for at gavne forbrugeren. Jeg synes, jeg synes ikke, at der er noget, der beviser, at et forbud hjælper. Jeg synes, vi skal åbne op og sørge for, at produkter, der bliver efterspørgt, bliver leveret af anstændige folk, der først og fremmest betaler skat som har ordentlige forhold, at det skal øh, sælges igennem folk, der giver rådgivning og oplysning, og at forbrugerne i sidste ende ved, hvad han får, ved, hvad konsekvenserne er, og samtidig bliver tilbudt en vej ud af det øh, forbrug, der i sidste ende kan blive til et misbrug. Og dengang vi i 1961 fik vores narkotikalovgivning, som vi har den i dag, ja, der var også en evalueringsaftale øh, i lovgivningen, og den er vi aldrig rigtig nået til, så trods at vi har bekæmpet det her med politimagt de sidste 50 år, ja, så har vi aldrig evalueret den. Og nu kan vi se, efter at Christiania er blevet ryddet, hasmarkedet er blevet sendt ud til, til de almindelige gader i København, ja, så er antallet af skyderier mere end fordoblet i forhold til sidste år og året før det. Og det synes jeg er rigtig skræmmende. Så for at komme en masse bandekriminalitet til livs, så skal vi legalisere narkotika få almindelige virksomheder, almindelige butikker og almindelige mennesker til ikke at være kriminelle, hvis de har lyst til at ryge en joint, tage en bane kokain eller bruge andre narkotiske stoffer. Vi bliver nødt til at vende den her forbudsmentalitet om, fordi forbud har aldrig nogensinde hjulpet, og det er i hvert fald ikke en løsning for fremtiden. Trole Hvorfor tror du at LA er det mest populære parti for 18 til 24 årige? Troels, jeg tror at at Liberal Alliance er så populær fordi vi er principfaste fordi at den linje vi vil gå, det er en lidt anderledes end der har været hidtil. Jeg tror også på at størstedelen af ungdommen er borgerlige, fordi størstedelen af ungdommen ønsker at tage ansvar og udfolde sine vinger og skabe sig selv et godt liv. Og når man så kigger på den, den borgerlige blok i Danmark, og man samtidig er ung og ønsker at have frihed til at bestemme over sin egen krop, ja, så kan man faktisk kun høre til i Liberal Alliance. Hvis, hvis man øh, er en frihedsorienteret ung mand eller pige, og man føler sig som blå, ja, så er det i Liberal Alliance. Og det tror jeg er det, der gør, at vi er de absolut mest populære. Samtidig med det, så har vi jo også fremlagt en stor plan. Og jeg tror, at det er, at man har en konkret plan at arbejde ud efter. Man har en vis form for humor med ind over det. Glimt i øjet, men samtidig er enormt principfaste på de principper, man har. Det tror jeg er det, der gør, at Liberale langt er det mest populære parti. Knud spørger, hvad jeg er uddannet som. Jeg er uddannet fra Herluf Holm Kostskole. Jeg har en high school degree fra Cadillac High School. Jeg øh, har flere certifikater som som sælger og har også øh, nogle beviser til at, at, at omhandle med madvarer. Jeg er i gang med at tage en, en HF lige nu, noget enkelt fag, hvor jeg supplerer fra en uh, HHX, hvor jeg brugte uh, al min tid på elevers arbejde og politisk engagement. Så uh, her til sommer får jeg en uh, flot lyseblå hue på hovedet og derefter er jeg klar til at påbegynde et studie på universitetet, hvor jeg regner med at læse marked- og ledelsesantropologi på Syddansk Universitet. Derudover har jeg taget nogle øh, mikro- og makrofag på Stanford University, der er øh, et internetkursus. Det er min øh, uddannelsesmæssige baggrund. Kan man som landsformand stadig være ung og tæse sig, som man vil? spørger Emil. Det kan man ikke. Man kan oftest godt hænge ud med, med venner. Man kan også godt have det rigtig sjovt. Men man kan ikke nødvendigvis se sig fuldstændig som man vil, i og med, at man er i en rolle, hvor man repræsenterer en masse mennesker. Jeg vil dog sige, at vi i Liberal Alliances Ungdom har meget højt til loftet. Og det er selvfølgelig inden for rimelighedens grænser, at man ikke må skade andre mennesker. Men så længe man ikke skader andre mennesker, så har vi faktisk mulighed for at gøre, hvad vi vil. Men der er altid det her øh, perspektiv i, at man repræsenterer rigtig, rigtig mange mennesker. Og øh, på den måde så kunne man godt argumentere for, at man ikke kan tage sig, som man vil. Jeg mener dog, at jeg har, har lagt en linje, hvor jeg er, som jeg er. Det synes jeg, at det alle politikere burde gøre. Og øh, jeg skader ikke andre mennesker, men øh, jeg er ret meget, som jeg er. Så øh, jeg mener måske godt, at man kan tage sig, som man vil. Måden jeg irriterer mig på, det er ved at være anstændig, ved ikke at skade andre mennesker. Godt spørgsmål. Rigtig godt spørgsmål. Nikolaj spørger, hvem er mit politiske forbillede? Og øh, der tror jeg, at øh, mit politiske forbillede er Alex Vanopslag eller Rasmus Brygger. To folk, der tidligere har været i Liberal Alliances ungdom. De er gået vidt forskellige veje nu. Men de har formået at lægge en, en klar ideologisk linje, som har inspireret en masse mennesker, og som har medvirket til, at vi i dag øh, er så store, som vi er. Jeg synes, det er rigtig svært at finde politiske forbilleder, fordi at de alle sammen er blevet tilsmudset med en, en eller anden form for, for, øh, for medieomtale eller dårlige øh, valg i livet. Men hvis jeg skulle vælge, så ville det være øh, enten Rasmus eller Alex. Tilde spørger, er EU et dødt projekt, eller kun for Danmark? Jeg mener, at øh, den europæiske unions udbredelse af centralisering, ensrettighed, øh, regelmængde, det kommer til at være øh, undergangen for den vestlige civilisation. Jeg er stor fortaler for et øh, internationale samarbejder. Jeg synes, det er fantastisk, at vi kan samarbejde med andre. Jeg ved, at, at frihandel er det, der skaber fred rundt om i verden. Men den proces, som EU har været igennem, siden det overgik fra EF, ja, det har udelukkende ensrettet og, øhm, og, og skabt mere skidt med sig end, end godt. Og jeg har stor fortaler for frihandel. Jeg synes, vi skulle åbne op og handle med langt flere. Men for eksempel de tolmuger, der er i EU i dag, at ja, de fastholder afrikanske bønder i fattigdom, så de hverken kan sælge deres afgrøder på for eksempel det marokkanske marked eller det europæiske marked. Så jeg ser rigtig mange et, flere dårlige ting ved EU, flere ser mange skadelige ting ved EU og frygter, at det bliver endnu værre for fremtiden. Så jeg ser det som et dødt projekt. Og så spørger til igen, om EU er et dødt projekt, og det er det stadig. Kasper spørger, hvordan ser min hverdag ud? Mine dage er meget forskellige, og det synes jeg er rigtig fedt. En normal dag starter med, at jeg kommer ind på kontoret omkring ved en 9-10-tiden, og så har jeg forhåbentlig allerede snakket med nogle journalister, tjekker nyhederne, gennemgår min, min mail, Uh, Ofte så skal jeg til et arrangement, om det er en debat eller en form for undervisning på en skole. Der er også en masse uh, netværksmøder, hvor man skal snakke med eksterne folk fra, fra virksomheder, fra organisationer eller, eller liberal alliance. Og det går dagen uh, stort set med. Så skal jeg kommunikere med en masse folk i min ledelse, en masse folk i min organisation. Der er en masse arbejdsopgaver, som jeg synes er helt vildt fede. Og øh, jeg tror, min hverdag som, som landsformand, det bliver det sjoveste, jeg får i, i de næste rigtig mange år. Så det er en, en tæt pakket hverdag, som oftest kører fra ja, 9-10 om morgenen til øh, 10-11 om aftenen. Også når man er ude at rejse rundt om i landet. Det er en tæt pakket kalender, men jeg holder rigtig, rigtig meget af det. Michael spørger. Hvilken sag vil du ikke gå på kompromis med? Jeg vil ikke gå på kompromis Jeg synes, Det synes er et rigtig godt spørgsmål. Jeg vil ikke gå på kompromis med den personlige frihed. Den er øh, ukrænkelig og øh, at vi har øh, ytringsfrihed, at vi har personlig frihed i Danmark, det er en skrøne, det er ikke sandt. Og hvis det skulle være, så skulle vi sætte ordet begrænset ind foran. Vi har ikke øh, ret til at udtale os om hvad vi vil med vores ord Øhm, vi har ikke ret til at udtrykke os med vores naturlige krop, som vi vil. Vi har ikke ret til at gøre med vores krop, som vi vil, på trods af, at vi ikke skader andre mennesker. Så den sag, jeg absolut ikke vil gå på kompromis med, det er den personlige frihed. Og øh, det synes jeg, at rigtig mange andre politikere mangler. Og jeg synes, det er uselt og svagt, at de ikke tør stå mere op for de principper, der egentlig burde danne rammerne for det samfund, vi har. Michael spørger, hvem holder du med i fodbold? Og der må svaret jo først og fremmest være Brøndby IF. Øh, Vestegnen er øh, det sted, hvor de største talenter er blevet udviklet, og øh, Vestegnen er det sted, hvor guldet kommer hen øh, de næste rigtig mange år. Så, øh, så holder jeg også med Manchester United og, og Real Madrid. Og øh, jeg har desværre ikke så meget tid til at følge med i fodbold, men når jeg gør, så sidder jeg meget, meget, meget i net og, og hæpper på de hold, jeg holder med. Christian spørger, nu da jeres ultimative krav om 5%, 5 er væk, hvad er det så, der adskiller LA Lav for V, Nyborgerlige og K? Vi har en stor økonomisk plan, vores 2025-plan hvor man kan finde flere forskellige aspekter, hvor vi ønsker at sænke skatten mere. Vi er mere ambitiøse og mere liberale i vores udgangspunkt. Jeg tror, men, men, jeg tror, det, der adskiller os endnu mere, det er det værdimæssige, når det kommer til den personlige frihed. Vi har et parti i Venstre, der kalder sig Danmarks Liberale Parti, men ikke ønsker at få en ytringsfrihed, der rent faktisk er ukrænkelig, selvom det står i grundloven som mener, jeg, at man er kriminel og øh, gør noget ulovligt, hvis man ønsker at ryge has. Det liberale ord, liberalisme, eller liberalismen, kommer fra liber, som betyder frihed. Og at ved liberale alliance og, og venstre i dag ligger så langt fra hinanden, det er jo en, en fejl af, af Danmarks liberale parti. Og der mener jeg, at det er værdipolitikken, der spiller ind. Så er der øh, det konservative folkeparti. Det er jo partiet, der værner om personligt ansvar af familien, men, og familien og den, den private ejendomsret. Men det gør så heller ikke rigtig gældende, når man på sin egen grund, med sin egen familie og med sin egen krop øh, vælger for eksempel at, at ryge en joint, så skal staten igen gå ind og kriminalisere folk. Øh, og igen så, så går man på kompromis med det, jeg mener burde være et, et princip. Ligeledes med nye borgerlige, så er man. Øh, jeg har, jeg har faktisk ikke set så meget af deres politik, må jeg være helt ærlig. Det, det er jo egentlig bare en, en fremmed fjendsk retorik, de fører lægger for dagen. Og det synes jeg er enormt ærgerligt. Jeg synes, det er enormt ærgerligt, at de kommunikerer på den måde, de gør. Jeg kunne godt tænke mig, at alle partier gjorde på samme måde som LA. Netop, at de havde en stor økonomisk plan for de ting, de rent faktisk kæmpede for. Det fik de gennemregnet, og så kunne vi jo tale om tal og fakta, frem for om fornemmelser og øh, om og følelser nede i maven. Øhm, det tror jeg stadig er det, der adskiller det. Måden vi ser på fakta og måden vi har vores værdimæssige perspektiv øh, kraftigt baseret på personlig frihed. Det adskiller øh, borgerlige blåblok. Og som jeg sagde tidligere, så er det øh, unge, der vælger Liberal Alliance, fordi det er det eneste sted i borgerlige blåblok, øh, at der er et sted med personlig frihed. Resten, de er en eller anden form for socialdemokrater, der vil detailregulere folks liv. Mm. <clears throat> Mads spørger, hvor ofte ryger du selv cannabis? Jeg ryger cannabis en gang hver, hver anden uge, cirka. Jeg har et meget stramt program, men når jeg for eksempel på en fredag har, har tid i kalenderen, ja, så vil jeg meget hellere mødes med et par kammerater at lave nogle sjove ting, for eksempel at, at ryge lidt cannabis, frem for at gå ud og drikke mig øh, helt i hegnet ude i byen, og få øh, forgiftet min krop og, og ødelagt øh, lørdagen. Så det er ikke specielt meget. Der kan også gå flere uger imellem. Men øh, to til tre gange om måneden, der nyder jeg lidt, øh, lidt THC igennem cannabis. Max spørger, er det de rigtige 179 mennesker, der sidder i Folketinget? Jeg tror på øh, på demokratiet. Jeg tror på det repræsentative demokrati i en vis udstrækning. Jeg tror på, at vi godt kunne få noget mere demokra direkte demokrati, hvor vi sendte flere beslutningsforslag til folkeafstemning. Men det er jo de rigtige, ud fra det, som danskerne har valgt jeg vil mene, at det vil være meget mere gavnligt med folk som folkene i Liberal Alliance, der var stærkt ideologisk baseret, og som samtidig byggede deres holdninger på fakta og værdier. Og øhm, så det er lidt det er både de rigtige, men også igen øh, kunne det godt gøres endnu bedre, hvis de alle sammen var liberale. Rigigig spørger, tager man højde for de samfundsøkonomiske mål i liberalalliancens finanspolitik? Ja, det mener jeg bestemt, at vi gør. Der er mange forskellige aspekter i det. For eksempel, at folk bliver rigere, hele samfundet får et stort velstandsløft. Og jeg mener helt bestemt, at de samfundsøkonomiske mål er nogen, der bliver positivt påvirket i den finanspolitik, som vi har fremlagt. <laughs> Søren spørger, øh, vil du også føre øh, ultimativ politik? Mm, jeg vil, vil, vil sige, at ordet ultimativ, det, det slår mig som noget meget negativt. Uh, jeg vil føre en, en principfast Politik, så frem jeg vælger at fortsætte mit politiske engagement til eventuelt at blive folkevalgt. Øhm, jeg, jeg, jeg kan ikke gå på kompromis med den personlige frihed. Jeg kan ikke på, gå på kompromis med, at man bliver kriminaliseret, når man ikke skader andre end sig selv. Øhm, for så længe der ikke er et offer, der er ikke frivilligt ønsker at være et offer så taler vi om offerløs kriminalitet og der kan ikke være tale om en kriminalitet så længe der ikke er noget offer så jeg vil faktisk med, med, den, øh, med det spørgsmål være ultimativ i min måde at fastholde de liberale principper nemlig øh, personlig frihed så kommer vi til det økonomiske politik, hvor jeg mener at det er et større spil om kompromiser men der er ikke nogen tvivl om at jeg mener at det frie marked er den bedste måde for at sikre vækst og velstand, og derved mere rigdom for den enkelte dansker? Mm. Det er nogle rigtig gode spørgsmål, der kommer. Hip spørg, hvilken musikfestival vil du helst tilbringe en uge på? Og der må jeg sige uh, Roskilde Festival. Uh, jeg kan rigtig godt lide Roskilde Festival. Uh, men jeg synes også, det bliver lidt meget. Jeg har, jeg har faktisk aldrig været en hel uge på en festival. Samlet har jeg, men jeg plejer altid at tage hjem et par dage, fordi jeg, jeg godt kan lide at, at gå lidt i et ordentligt bad, og jeg godt lide at sove i en ordentlig seng. Så hvis jeg skulle vælge en, ville det være Roskilde Festival. Kim spørger, hvordan ser din samfundsutopi ud? Min samfundsutopi ser ud øh, således, at vi har en høj grad af personlig frihed, faktisk den ultimative personlige frihed, samtidig med, at øh, vi baserer vores økonomi på det frie marked, hvor vi handler med hele verden, hvor vi ikke holder folk ude, der ønsker at, skabe, øh, ønsker at bidrage til det danske samfund eller søge deres lykke i Danmark. Så min samfundsutopi bygger på øh, meget lille øh, indblanding fra statens side, både på ens eget liv og ens økonomiske øh, transaktioner. Og øh, det eneste, statens, staten har som legitim opgave, det er at tage hånd om de absolut svageste, der ikke kan selv, og sikre nogle basale ydelser. Rasmus spørger, hvilken lov har skudt dig mest i ørerne? Og det må være hadprædikantloven, der har været rigtig meget op at køre. Og det, jeg savner allermest i debatten, hvor folk mener, at vores ytringsfrihed under pres, det er, at folk, som nu ser kritisk på det, også ser kritisk på de tidligere tiltag, der er kommet. En ting er at gøre det kriminelt for religiøse forkyndere, en anden ting er at gøre politiske overbevisninger forkerte. Jeg vil nøde have den store sympati med folk, der har de holdninger, der ligger uden for eller inden for racismeparagrafen. Men jeg mener til enhver en tid, at det er bedre, at de har lov til at sige det, og de har lov til at komme frem i lyset, så man kan debattere og argumentere, fordi jeg tror, at det, det bedste argument vinder. Så længe vi kriminaliserer, så længe vi har hadeprædikantloven, ja, så vil vi gemme det endnu mere væk. Så den øh, lov, øh, som har skuret dig mig mest i ørerne inden for det seneste tid, det er, det er Ja. Chris spørger, skal fri abort afskaffes? Nej, jeg mener ikke, at øh, fri abort skal afskaffes. Jeg synes faktisk, at vi har nogle gode regler i Danmark på 12 uger hvor kvinder har mulighed for at få fjernet et, et foster, hvis ikke man længere ønsker at have barnet. Så jeg synes ikke, at vi skal røre ved de abortregler, der er. Jeg synes, de fungerer, som de, som de, jeg synes, de fungerer fint, som de er i dag. Daniel spørger, hvilken mærkesag ser du som en potentiel succes om 10 år? Om 10 år, der ja, øh, Jeg forstår spørgsmålet således, at den her mærkesag er en succes om 10 år. Og øh, jeg tror, om 10 år, der har vi fået legaliseret cannabis. Og det tror jeg på, fordi det politiske landskab er således, som man vil have medianvælgeren. Ungdommen har i, i langt, langt, langt øh, størstedelen af tilfældene en positiv holdning over for det her. Og om 10 år, når vi er blevet endnu ældre... Ja, så vil, så vil det politiske landskab se, se anderledes ud. Og det konservative Folkeparti finder ud af, at de egentlig værner om, om den private ejendomsret, om øh, den, det personlige ansvar, og at hvad man gør i familien, er okay. Når Danmarks liberale parti vågner op og finder ud af, at den politik, de har ført de sidste rigtig mange år, egentlig ikke er liberal, og de må tilbage til deres principper, fordi de er faldet for meget i meningsmålingerne. Og når Socialdemokratiet finder ud af, at de egentlig prøver at varetage de socialt udsatte, og at de socialt udsatte er dem, der lider absolut hårdest ved det her cannabisforbud. Når de tre partier vågner op og ser den virkelighed, de med de bedste intentioner har skabt med fatale konsekvenser, ja, så vil øh, cannabis blive legaliseret, og det vil gøre den til en øh, succesfuld mærkesag om 10 år. Eh, Silke spørger, de fordomme, der er om medlemmer i LAV, holder de stik? Nej. Jeg tror, at fordommene, og det er dem, jeg er blevet mødt med, det er, at vi liberale i Liberale Ungdom er rimands unger, der er født med en guldske i røven. Og det kunne ikke være mere forkert. Alle de folk, som er med i Liberale Ungdom, alle dem, jeg har mødt, alle dem, jeg har snakket med, det er nogen, der er i gang med at skabe deres egen lykke. Det er nogen, der kommer fra lavt eller mellemstående familier. Det er folk, der har haft store udfordringer i deres tidlige år. Det er folk, der har store udfordringer, som det er nu. Og det er folk, der benhårdt kæmper mod et system, der ikke varetager deres interesser, men andre folks interesser. Og det er en af de fordomme, der er. Det er nok den, der er mest forkert. Uh, netop, at vi liberale er født med en guldske i røven, fordi det er vi bestemt ikke. Vi, er, vi er dem, der prøver at skabe vores egen lykke og gøre det muligt for, at andre også kan gøre det. Ja. Stine spørger, hvad er jeres opgave i forhold til jeres moderparti? Vores opgave, det er at bide med haserne og sørge for, at de fører en liberal politik. Samtidig med det, så har vi et en opgave form, i form af samarbejde, i form af at udveksle idéer, i form af at prøve at sprede de liberale værdier i det her øh, meget socialdemokratiske samfund. Så vi har en vigtig opgave, også nu når de er kommet i regeringen, i at forstå det politiske landskab, og finde ud af, hvordan vi på bedst mulig vis får spredt de liberale værdier, så de i fremtiden også er til grunde for de liberale beslutninger i Folketinget. Flemming spørger, er det rimeligt at få fradrag for at få rene med sin bil, når der er rene alternativer? Helt grundlæggende så mener jeg, at vi skulle, skulle fjerne stort set alle fradrag, der er. Så vi fik et simpelt og gennemskueligt skattesystem, som selv i Inesu kunne regne ud på bagsiden af en serviet. På den måde, så mener jeg faktisk ikke, at man skal kunne få fradrag, hverken for biler, der får ren, eller dem, der er rene. Jeg tror på, at vi igennem andre løsninger kan løse de her problemer. Men jeg forstår øh, Flemings spørgsmål, og øh, jeg vil sige nej. Det er ikke rimeligt at få fradrag for at forurene med sin bil. Jeg synes aldrig, det er retfærdigt at få et fradrag. Så øh, hele systemet skal grundlæggende øh, tænkes om, og så skal vi fjerne registreringsafgiften. Ja. Katka spørger, hvilke krav er der for at blive en god politiker? Efter min overbevisning, så kræver det, at man er principfast. Man er god til at sætte sig ind i tingene. Man er god til at sætte sig ind i folks sted. Se, hvor de kommer fra. Se, hvilke udfordringer de har. Man skal have en høj grad af retfærdighedssands. Og så skal man samtidig kunne stå til mål og være ærlig. Man skal kunne sige tingene, når de ikke er gået, som man vil have det. Man skal, man skal have lov til at træde frem og fortælle, at en, en, en given situation er svær at løse. Og det at være retfærdig, det at være åben over for nye muligheder og sætte sig i deres sted, og det at være ærlig, det er for mig at se det vigtigste for en god politiker. Holdningen derimod er jo meget gerne fra mit perspektiv, at man er principfast og kæmper for en. Liberal ideologisk linje med en høj grad, eller en ukrænkelig grad af personlig frihed. Ja. Bella spørger, hvordan foretrækker du at bruge din søndag? Det gør jeg øh, her i studiet sammen med jer. Nej, Jeg foretrækker at bruge øh, min søndag sammen med min, min, min kæreste. Jeg øh, foretrækker at bruge søndagen sammen med Medlemmerne af Liberal Alliance Ungdom, Og øh, så kunne jeg også rigtig godt tænke mig at være på stadion. Så en perfekt øh, søndag ville være, at vi afsluttede en weekend med medlemskursus, hvorefter jeg tog ud og så en fodboldkamp og kom hjem og brugte aftenen med min, min kæreste. Det ville være en ideel søndag i hvert fald. Kim spørger: Bør der være et krav? Bør det være et krav, at politikere har real-life arbejdserfaring? Nej, det mener jeg faktisk ikke. Jeg mener, at enhver person, der stiller op til Folketinget, har mulighed for at få det, de stemmer. Og her er det jo netop befolkningen, der afgør, om de vil repræsentere sig den ene eller den anden. Jeg synes, det er gavnligt, at folk har en masse arbejdserfaring. Jeg synes, det er gavnligt, at folk ved, hvad der sker ude i den virkelige verden. Men jeg synes ikke, at det skal være et bestemt krav for, at man kan stille op eller blive valgt. Vores demokrati funderer på, at folk øh, giver en stemme på dem, de har tillid til, og det er dem, der repræsenterer dem. Så jeg synes, at af du fyldt 18 år, så er du mulighed for at stille op, uanset hvor meget arbejdserfaring du har. Michael siger, skydevåben i Danmark, hvad siger du om det? Så siger jeg, at skydevåben er noget, man får igennem øh, sin, øh, sit jagtsertifikat og den lokale skydeklub. Og øh, jeg mener, at det er nogle gode regler, vi har i dag. Øh, jeg mener grundlæggende, at øh, skydevåben er til for at forsvare. Men jeg forstår nogle af de problematikker, der er ved at, for eksempel at se på, den amerikanske lovgivning, og det er bestemt ikke noget, jeg ønsker efter efterlignende. Jeg synes, at skydeloven er god og dejlig liberal, som den er i dag, hvor folk med et certifikat og et tilknytning til en klub har mulighed for at få et våben. Og så mener jeg, at vi godt kunne ændre på den måde, vores private vagter i dag har adgang til peberspray, stun gun eller et, et våben. Jeg mener, at private vagter også har en, en rolle på lige fod med politiet, hvor de igennem yderligere uddannelse, hvor de igennem øh, de her certifikater har mulighed for at få et våben til at beskytte borgernes øh, sikkerhed på gaden. Så hvis vi skulle ændre noget på den, så ville det helt klart være private vagters adgang til skydevåben gennem uddannelse og licenser. Andreas spørger, kan man være fri i teorien, men begrænset i praksis til at udnytte sit potentiale? Ja, det, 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 det kan du godt. Du kan jo i, i teorien være fri, øh, men måske have en eller anden form for for handicap, som gør, at du ikke kan udnytte det potentiale du som menneske havde. Og det er jo netop her, hvor at personer der er begrænset skal hjælpes af staten, men alle sunde og raske mennesker, de skal sættes fri, så de kan udnytte deres potentiale. Men vi som samfund, vi som stat, kun skal tage vare om dem, der absolut ikke kan selv. Godt spørgsmål. Markus spørger, skal man legalisere aktiv dødshjælp? Ja. Det skal man. Jeg mener, man skal have lov at have en værdig afslutning på livet. Og jeg mener, det er fuldstændig fatalt, at vi som samfund øh, beder folk om at gå ud i garagen med en galje, øh, gemme det fra familie og venner, frem for at have en åben proces, hvor man også har mulighed for at komme herfra på en værdig måde. Jeg synes, det er forkert, at man har tre læger omkring sig, når man bliver født, men at man kan sidde helt mudders alene og gå herfra. Øh, rigtig øh, uanstændigt. Så jeg mener helt klart, at vi skal åbne op og igennem nogle lovgivningsprocesser sikre, at folk er be bevidsthed og har taget det her som et aktivt valg, og øh, at det sker på de bedst mulige vilkår. Samtidig med, at læger selvfølgelig ikke tvinges, men at, at dem, der vil udføre processen, har mulighed for det. Men ja, det skal lægges i os. Another One bites. Hvor meget mener Lav, at Bush-familien skal betale offrene for 9-11? Liberale Alliance Ungdom mener ikke, at Bush-familien skal betale noget for offrene. Jeg personligt mener heller ikke, at Bush-familien skal betale nogen ofre noget. Jeg synes, vi som borgere i den her verden, hvor vi har haft enormt meget krig, enormt mange bomber og kaos de sidste 15 år, der bliver vi nødt til at se kritisk på Hvordan situationen var i, i, i USA den 11. september 2001. Øhm, jeg synes, vi skal se kritisk på at bygninger, der ikke er blevet ramt af et fly, er faldet med frit fald. Jeg synes, vi skal se kritisk på de ting, der lå bag, og hvordan verdens største militærmagt er blevet snydt i 45 minutter, og alle fly var på øvelser og ikke blev kaldt hjem, trods at, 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 at der blev lavet angreb. Jeg synes, der er mange ting, vi skal se øh, rigtig kritisk på, stille spørgsmålstegn ved. Og så synes jeg, vi skal lade være med at pådut hinanden en eller anden form for, for, for sølvpapirshat, blot fordi vi stiller spørgsmålstegn ved en af de mest skilsættende begivenheder, øh, som har skabt krig og kaos igennem rigtig, rigtig mange år. Men jeg har ikke noget svar. Jeg har blot en masse kritiske spørgsmål, og jeg vil ønske, at flere stiller kritiske spørgsmål omkring alt, hvad der sker i den her verden. Men Bush-familien skal ikke betale nogen penge. Anders øh, spørger, er den seksuelle lav eller korrekt? Ja, det, det mener jeg faktisk, den er. Rebecca spørger, hvad skal man gøre for at hjælpe de svage i samfundet? Jamen, for at hjælpe de svage i samfundet, så skal vi sørge for at have en proces, hvor de bliver uddannet, og hvor de bliver løftet op igen. Den bedste måde at hjælpe svage i samfundet, det er ved at få dem ud på arbejdsmarkedet. Og hvordan får vi dem ud på arbejdsmarkedet, når der ikke er arbejde nok til alle? Det gør vi igennem at sænke skatterne, skabe mere gunstige vilkår for vores virksomheder, så både dem, der er her, bliver udlandske, kommer hertil. På den måde får vi flere arbejdspladser igennem den øgede vækst. Og når vi får de flere arbejdspladser, så har vi mulighed for at få de svage samfundet ud på arbejdsmarkedet. Det giver en stabil dag, en stabil uge. Det giver en meningsfuld tilværelse. Og så giver det samtidig et økonomisk rådrum af ens egne penge, som gør, at man kan forsøge tilværelsen. Det er det økonomiske perspektiv. Det værdimæssige er, at Rigtig mange af de svage samfund er i, i enten forbrug eller misbrugsproblemer. Det kommer igennem vores førte narkotikapolitik, hvor vi skal fuldstændig revurdere, hvordan vi øh, ser problemer med narkotika. I dag ser vi det som et kriminelt problem. Jeg synes, vi skal se det som et sundhedsmæssigt problem for fremtiden. Hvor er folk, der på lige fod i dag har sukkersyge, folk der er meget kraftigt overvægtige og folk, der er afhængige af en eller anden form for narkotika. Jeg synes, vi skal vende tankegangen om og hjælpe folk frem for at kriminalisere dem. Så arbejdspladser og hjælp. Anastasia spørger, hvordan får vi flere voldtægtsmænd for en dommer? Jeg synes, at det er enormt vigtigt, at folk, der begår overgreb på andre, de skal få en, en dommer. Det er rigtig svært i situationen at få beviser. Det er rigtig svært at føre en bevisførsel. Og det er nogle enormt store udfordringer, der er enormt betydningsfulde for rigtig mange mennesker, der har været udsat for et overgreb. Jeg tror på, at en af de løsninger, der er, det er langt hårdere straffe for... Dem, der kommer for en dommer. Men hvordan kommer de så til dommeren? Jeg tror, en af de løsninger, der er, det er, at øh, folk har mulighed for at forsvare sig selv. Folk har mulighed for at forsvare sig selv med en peberspray eller en stun gun. Så har de mulighed for at komme væk, og så har de mulighed for at rapportere det her overgreb, og forhåbentlig finde overgrebsmanden med det samme. Det er et af de tiltag, jeg mener, der skal til, for at vi får flere for en dommer. Cecilie spørger, hvad er din holdning til juridisk abort? Jeg mener, vi skal, vi skal åbne op for processen for juridisk abort. Selvfølgelig ikke for, for, for alle og enhver. Det er ikke, fordi man bare fra den ene dag til den anden skal kunne ansvarsfralægge sig. Øh, eller fra sig for det her barn. Men jeg mener, der er nogle nødvendige processer i, i den måde, vi, vi ser på, på, på børn i dag. Og jeg synes, det er forkert, at man bare kan øhm, have en, en enerådig beslutning hos moderen, så frem at manden enten er blevet snydt eller misinformeret, eller ikke har haft noget at, at sige i den her beslutning. Øhm, så jeg mener, at juridisk abort er noget, vi skal se på og arbejde hen imod, og forhåbentlig sikre, at der er ikke nogen, der bliver ufrivillige ufri, forældre, og, øh, og ikke ønsker at have et barn. Og det er jo til gavn for, for barnets bedste. Nikolaj kommer med et sjovt spørgsmål. Skal, skal incest lovliggøres? Nej. Det, det synes jeg egentlig ikke. Jeg synes, øh, folk over 18 år, myndige mennesker, de må gøre med deres krop, som de vil, så længe de ikke skader andre. Og, men når vi taler om et, øh, et far-barn forhold, øh, eller mor-barn, og folk ikke er myndige, så mener jeg, at der, der foregår en, en kriminel handling. Men så snart folk er myndige, så mener jeg, at de skal, skal have lov til at bestemme over deres eget liv, så længe de ikke skrider andre. Og det kan vi ikke. Vække folks mavefornemmelse, det kan få folk til at sige, det er klamt. Jeg synes også, det er enormt ulækkert. Men jeg mener ikke, at bare fordi jeg synes, det er ulækkert, at det nødvendigvis er kriminelt og noget, vores retssystem skal tage vare om. Jeg synes igen, at den, den åbne debat er løsningen frem, og man kan forklare, hvad man føler, uden at blive kriminaliseret ved det. Men så længe vi taler om to voksne, myndige mennesker, så mener jeg ikke, der kan være en kriminel handling. Pia spørger, øh, hvad skal der stå på din gravsten? Øh, det er et godt spørgsmål. Der skal jo først og fremmest stå, øh, stå Stefan Røg Oslø og Oslo øh, altså, Hvis jeg skal brændes, så tror jeg, der skal stå, at øh, datoen og så en, øh, en joke med, at jeg gik op i røg. Øh, noget med, at jeg sendte røgsignaler. Øhm, jeg har ikke helt besluttet mig for, hvad der skal stå på min gravsten. Jeg tænker, at jeg skal have sådan en, en stor, mægtig statue faktisk. Øh, det må jeg tage til den tid. Jeg skal nok have skrevet det ind i mit, mit testamente eller forklaret min familie det. Det er dog ikke noget, jeg lige har overvejet nu i en alder af 22, men, men måske jeg allerede skulle påbegynde processen. Susanne spørger, er dine holdninger lidt skarpere for at provokere? Og øhm, jeg, jeg tror, i med dagens øh, måde at have, have medier på, så bliver man nødt til at sætte det lidt på spidsen. Øh, og det er dejligt for mig, fordi mine holdninger er ofte lidt på spidsen, i og med at de er meget øh, principfaste. De er meget ideologiske. Så jeg vil ikke sige, at jeg. Sæt dem øh, ekstra skarpe op for at provokere. Jeg synes faktisk, det er en, et, et fantastisk koncept, at jeg kan være helt åben, tage bladet fra munden og sige tingene præcis, som de er. Øh, ikke for at provokere, men for at forklare lige præcis, hvordan tingene er. Så, øh, så jeg synes ikke, det er for at, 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 at provokere. Det er egentlig bare for at fortælle tingene, hvordan de er. Det var, øh, det, var det sidste spørgsmål. Jeg er meget glad for alle de spørgsmål, I har stillet. Meget glad for at være med. Jeg håber, I har nyttet det, og I har fået svar på jeres spørgsmål. Ellers skal I være velkommen til at sende mig en, en besked eller et opkald. Så skal vi nok tage den derfra. Og så må I have en rigtig god søndag. Tak fordi I så med.